Mads, hvad fuck laver du? Falder af. Lige når jeg der. Hvis jeg lige der, og den falder af. Falder af hvor? Der. Fordi min telefon, den ligger på skateboardet. Hvis den falder af lige der. Nå, okay. Wow, der er den anden bold! Nørd! Hallo, Mads, gå lige væk. Vi skal lige prøve. Gå væk. Gå nu væk. Skriv. Skriv med dig. Okay, skriv. Lad nu fucking være, Mads. Hvad kaster du fucking? Hæng efter ham her. Så er folk blevet dræbt. Skal vi starte forfra med videoen? Nej. Hvad? Jeg har startet den. Gamle forfra. Fuck laver du? Gå væk. Gå væk. Gå væk. Mads, dit morgenhår er lort. Det ser fucking mærkeligt ud.